til YouTube. Basket. Nej. Jo. Det var tit lige med. Men jeg ved det, så kan man andre. Der var en video, som jeg kunne op på YouTube, der fik 1700 visninger. Nå. Jeg har prøvet at have haft 100.000 visninger fra 500. Nå. Da du ikke ville have haft 0. Jeg gør det her. Du beder dem med til komme med og bede til at råbe ned den long. Og hvor er meget sådan det og sige om. Er den her ikke stiler? Bare hold lidt kæft. Det der. I'm sorry guys. This other weird girl. He's just fucked up. I'm sorry. Den vælter det her. Nej. Oh my god. Vi er så døde. We are cooked, man. Ikke hvis jeg bor Rocket. Jeg bruger også Rocket. Jeg bor også Rocket. We are cooked. Vi kan men jeg prøver lige at de her. De ligner faktisk ikke lige super. What the fuck? De prøver også Rocket, godt ikke? Nej, Spade stikker bare en eller anden. Go spammer. Shut that shit up, boy. Det er ham der, han spammer. Labu. Jeg samte den ene her lige ved. Because it's get crap to me. Yes! Dem der kigger derude, de sikkert, de tænker så, ej, damn, nu Rocket spammer. Pas på, hvor det er, du skrider. Ej, han er low. Ej, et slag. Fjern nu lige med den der. I hovedet. Så er det det. Headshot i hovedet med den der. Den exploder hans brain, så han ikke har mere brain der. Og så lad bare sætte det der lort. Nej, det er godt, at jeg kan flyve hen til ham på 0,2. Fuck, han prøver at se Rocket nu. Hans spamflyver bare det. Hans spamflyver bare snap. Og nu er Rocket spiller. Han tager mig på grund af, at jeg er bedst. Han burde tage mig, fordi... Godt lige hold kæft derovre. Okay, lad være med at tage kontinenten. Vi har den på optag. Så du kan høre alt, hvad I siger. GG. Okay, i det sidste runde, der kommer jeg ikke til at bruge Rocket. Me too. Hvad skriver han? Et eller andet. I dansk i hvert fald. Eller engelsk. Du ved
godt, hvis ham der, han ikke havde, ham den anden, han ikke været livet, så ville det faktisk være cool. Har det backstabbet. Du backstabbede ikke. Jeg gjorde kicked op.